Hej og velkommen til. Jeg er gået i gang med at skifte lejer i min vaskemaskine. Den var begyndt at larme lidt, og nu kunne jeg godt have filmet, hvordan jeg har skilt den ad, men det er jeg ikke fået gjort. Og sådan her ser den ud, når den er skilt ad. Den er lidt træls. Det er en ældre model, jeg tror den er 10 år gammel. Og så har jeg jo taget svøbet ud med tromlen i. Og det går jo lidt på, at man skal være lidt kreativ for at skifte sådan et sæt lejer i sådan en vaskemaskine, da tromlen sidder inde i plastiksvøbet her og er svejset sammen her, hvor man kan se de to pile, jeg har lavet. Den er limet eller svejset sammen. Jeg har så gjort det, at jeg har skåret svøbet op. Det kan man godt se her. Og så kan jeg egentlig skille den ad nu, og det har jeg selvfølgelig gjort på forhånd. Så ser den sådan her ud. Det er ikke så kønt, men jeg har forsøgt at gøre det lidt rent, og jeg har også gjort tromlen ren jo. Den er meget tilkaldt, når man går i gang med sådan en vaskemaskine, der er 10 år gammel. Jeg har lige gjort akslen ren med et stykke fint smævlelade og gjort klar til, at bakdåsen kan køre på ny herinde omkring messingløsningen. Ellers så har jeg jo gjort de to dele af svøbet fint ren indvendigt, særligt hernede også, hvor varmelaget er stukket ind, og alt er nu egentlig klar til at blive samlet igen. Når man går i gang, så er der ikke huller i de her tappe, som jeg viser. Man skal forestille sig, at der har ligesom været noget, der fra starten skulle sætte de to dele sammen, altså noget, som var støbt i plastik. Jeg har så boret huller ind igennem her, for at kunne sætte nogle andre skruer i, eller simpelthen samle det med skruer. Med sådan en skrue her lidt senere, og det er sådan set det, jeg skal til i gang med nu. Og jeg har købt mig et sæt nye lejer til tromlen, og det er ganske almindelig standard kuglelejer, dobbelt lukket. Og jeg har indhandlet noget fugemasse. Det her produkt, det kunne også være alt muligt andet. Her ligger den gamle tætningsring, her ligger den nye, og de to lejer herover. Skruerne, møtrikkerne, jeg vil lige have spændskiver igen. Men ellers så er min plan, at jeg nu om lidt går i gang med at fuge de to svøbdele. Og så kuglelejerne ligger lige nu inde i fryseren. Det er simpelthen fordi, så falder de let ind i de rigtige pladser her, og inde på den anden side herinde. Og der skal jeg så have pakdåsen også monteret, inden jeg sætter tromlen i og samler de to dele igen. Og så spænder jeg dem forsigtigt sammen med skruerne, så jeg ser, at der kommer fugemasse ud hele vejen rundt. Det venter jeg mig en del af det her, og jeg har prøvet det nogle gange, så må ikke det vil lykkes. Der kommer en fortsættelse senere. Tak for at I kiggede med.